Jeg vil gerne ønske tillykke til Danmarks Naturfredningsforening med de 100 år. Det er jo en forening, som i helt usædvanlig historisk grad har sat sit præg på Danmark. Faktisk tror jeg ikke, at der er en eneste forening i historien. Det er ikke nogen folkelig bevægelse, der i samme grad som Naturfredningsforeningen faktisk er ansvarlig for på godt udseende af Danmark, hvad Danmark er. Fordi det er jo Naturfredningsforeningen, der har spillet en altafgørende nøglerolle de sidste 100 år for naturgenopretning, for det på dagsordenen og naturfredninger især. Uden det, så var der jo utallige af de landskaber, som vi i dag betragter som arketypisk danske, ja, de ville ikke være der. Vi ville ikke kunne genkende dem. Så tusind tak for det. Det er en forening, der har spillet en meget større rolle for det lidt misvisende begreb danskhed end nogen anden forening i det her samfund, netop fordi, at man har sat så stort et præg på det. Og jeg håber, at man kommer til at sætte endnu større præg på, hvordan Danmark kommer til at se ud de næste 100 år.